Er det ikke en dejlig lyd? Min tromme. Det er fordi, jeg har arbejdet med shamanisme i rigtig mange år, og først været optaget af indianerne og i rigtig 20 år eller sådan noget. Men de sidste par år, så har det meget været, hvorfor ikke gå til vores energi, der er her? Hvad er de oprindelige folk her? Og det er jo vikingerne, og det er jo deres medicinkvinder, som hedder vølver, eller mænd. Så det er det, jeg arbejder med i dag, og det er det, jeg lever efter, og det er så spændende. Altså, jeg har også en fin vølve bag ved mig der, som I nok kan se. Og i dag, der skal vi trække dagens rune. Og det gør jeg her fra min runepose. Vi vil gerne vide, hvilken energi kan vi tjekke ind i dag. Hvad kan vi få hjælp til? Og vi får det her fine P. Og så har jeg de her rigtig, rigtig dejlige runekort, som er de ikke smuk? Og så kan I se det der fine P oppe i hjørnet, og så står der Wunjo. Det hedder runen, den hedder Wunjo. Og prøv lige en gang at se, der er gang i vinden i dag, der er gang i tankerne. Så det Wunjo kan fortælle os noget om, det er, lad være at gå i stå med dine tanker. Vær klar på, at tankemæssigt, vær nysgerrig på det. Hvad er det egentlig, jeg går og tænker på? Og kan du se, at han puster? Du må gerne sætte rigtig meget gang i det, og det vil sige, måske skal du med noget af det tænke, for helvede mand, den gamle kæreste har jeg tænkt på i 100 år. Nu holder jeg op, så giv slip. Bed Wunjo i dag, som er her for at hjælpe os alle sammen. Runerne har en rigtig stærk energi, så bed Wunjo om at slippe det. Altså lad det forestille dig måske, det kommer og blæser igennem dit hoved. Så kan det godt være, kan du se, at skibet det bølger lidt op og ned, så kan det godt være, at du måske bliver ked af det eller et eller andet. Men det er okay, så sæt dig ned og læg hånden på dit hjerte og tænk, jeg går sgu videre. Der er så mange dejlige mænd og kvinder, så jeg finder en anden, eller måske skulle du bare finde dig selv. Ja. Kig på min hjemmeside, Freja Site. Kig ind på min bio, der kan du se, hvordan du kommer derhen. Og hvis du i dag, de 10 første, der siger Wunjo, skriver til mig herinde, og skriver Wunjo, så får I en hver behandling til halv pris. Så bare gå i gang. Knus for Lene Maria, og have en rigtig god dag. Hej.